Det ikke at være kommet ind på MSP'en er som at hoppe på en lille elastisk og klistret planet, hvor du håber på at klistre fast, men hver gang ender med at blive synget tilbage ud i kosmos. Og så bliver nødt til at vente på, at tyngdekraften trækker dig tilbage ind imod planeten. Det kunne være en scene i en film, hvor en gruppe astronauter er ude og udforske mærkelige planeter. En af astronauterne taber en ting, der lander på planeten og klistrer sig fast. Efter han jo må ned og hente den. Så han tager et kabel på, der linker ham til deres rumskib og hopper ned. Han lander på planeten og... bliver slynget ud igen. Han svæver rundt i den lave tyngdekraft omkring planeten. Lidt hjælp? De andre astronauter kigger på ham. Nah, du har den. Du klarer den. Tyngdekraften tager fat i ham. Han lander. Og boing! Ud igen. Han retter sig op og sigter efter tingen. Han lander. Så fat om den. Men fordi den er klistret fast, kommer den ikke med op. Han prøver igen. Den her gang tager han virkelig fat. Og han formår at få tingen med op i omkring et halvt sekund, hvorefter han i farten taber den igen. Han lander, bliver stykket ud igen. Lander, bliver stykket ud igen. Han får en idé. Han spreder sig ud og lander. Og han er klistret fast på planeten. Han går hen og tager tingen og anmoder om at blive trukket tilbage mod rumskibet. Men fordi han er klistret fast, trækker de hele planeten ind sammen med ham. Så en følelse med rod i frustration kan lige pludselig blive til en komediescene.